dag er en trist dag. Dagen i dag er den dag, hvor der ikke kommer flere USA-vlogs. Hvad siger sammen, velkommen til denne video. Vi skal i dag til Universal Studios Carousel Park, et eller andet feature. Jeg ved ikke helt hvad det er, men vi slår stadig ikke for på sommeren. Ej. I hvert fald, der er forlystelsespark i dag. Det er Universal, et eller andet fis og baduljer. Det ligger her i nærheden af, hvor vi bor, som er Cocoa Beach. Og det ligger i Orlando. Jeg ved ikke hvilken retning der, så det skal jeg ikke stå og pege efter. Men i hvert fald, det skal vi ud til i dag. Og det er den sidste vlog for USA. Vi skal faktisk hjem om 3 dage. Så you're ready? Ready. It is hot out here. Du klar? Hvad laver du? Fuck, jeg er sjovt. Fuck, jeg er sjovt, mand. Er det billede eller det er video. Så er vi igennem security, hva? Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Jeg går nu. Hej, hej. Hej. Wow. How are you? How are you? Was the ride good? Marie! It was so good! It was so good the ride, okay? It was funny! Jeg er lige oppe ved den en eller anden voldhøj energi. Bare lodret op til at starte med. Det var vildt nok. Og der er også noget musik, der kører samtidig, så du griner nok. Så, og der var rigtig lang ventekø faktisk igen, så det var faktisk fint. Spot mig jo lige. Ja, det kan vi godt. Skal der se et eller andet Jimmy Fallon shit, et eller andet tur? Det tager sådan en time eller sådan noget, gør det ikke? Hvor der stod? Og det så jeg ikke. Der stod, der var fra 1 til 2, så det snakker sjovt. Nej, det er bare det der, man kan komme i, altså kom derind. Så. Interessant. Okay, det var lige 100 gange bedre end alle forventningerne, mand. Hvis det er nogensinde er Universal, så skal se det der Jimmy Fallon shit der. Man tror bare, det er lidt andet kedeligt, hvor man kommer i en eller anden sådan food show eller sådan noget, og bare skal se en masse ting. Ligesom i Tivoli eller sådan noget, er det ikke det? Ja, ja. I Tivoli, hvor man bare sådan skal se alle mulige uhyggelige ting. Men det er der bare slet ikke. Det er sådan, hvor du sidder i sådan en du sidder i sådan nærmest en kæmpe eller andet roterende eller andet plade, hvor du så sidder i en stol. Og så er der sådan en kæmpe 3D-skærm, hvor du bare kører. Det er voldgriner, mand. Det skal jeg gå ind og tjekke ud, hvis der nogensinde kommer til Universal Studio her i Orlando, mand. Det er så fuldt på. Siger du, hvordan smager dit anus? Kan du det ikke, altså? Det vil jeg sige til mig, at det der, det er sådan, man, det er fordi, der var sådan en topbrød. Man skulle lige forestille sig, at det bare lige var sådan det sidste stykke lort, der bare lige sad tilbage. Ruined! Ikke det endnu, altså. Vi er bare inde og se mega uhyggelige gyserfilm og sådan noget. På en skala fra 12 til 13, hvor bange er du så? Rød, okay. Vi ses i morgen. Vi skal have været i den der. Hej. Har du julebækken med? That's right here. Don't buy that merch. Ad, du slår mig med dine sokker. Oh. Det er din gokkesok, eller din normale sok? Det er gokkesokken. Åh, hvor plumt. Hey yo guys. Jeg har lige optaget en video, og den kommer op på kanalen senere tidspunkt. Jeg tror, den kommer op i første i hvert fald. I hvert fald, vi skal ned til poolen nu, eller jeg skal ned til poolen sammen med nogle andre, og så skal vi ud og shoppe senere igen. Jeg tror, det er det samme sted, men jeg tror mere, jeg bare skal gå rundt derude i dag, for jeg skal bare finde en kuffert og sådan noget shit der. Så der kommer ikke til at ske så meget i dag, udover shopping, og så er der noget disco nu i aften. Det kan være, det bliver lidt. Jeg tror, jeg skal have min anden lins med sig. Så. Men i hvert fald, det er det, planen er for i dag. Ay. Så er vi på vej til outlet. Er vi enige? Ja. Regner voldemar udenfor, der torden og sådan noget, og vi får lidt nøjer på. Er det rigtigt? Hva? Er det rigtigt? Ja, det er faktisk sygt. Det er bra. Nå, så er vi til festen. Vi skal til festen, og vi ses. Jeg forstår slet ikke, hvad der sker. Kan du forstå, hvad der sker? Nej, det er ret sjovt, det her. Ja, ikke, og der sker ved det kæmpe rum her, mand. Det er helt gården. Prøv lige at overveje noget IKEA-mad, vi har fået, mand. Hvor er din mad? Nå, du stillede mig på siden af. Det var smart. Hvorfor? Hvad? Nå, okay. Er det en god feta? Ej, Josef. Det er ofte ulækkert. Nej, det er ikke engang feta. De smør. Jeg troede, det var feta. Jeg tager bare du var sådan en hel bold der i munden. Jeg tager bare sådan her, og så... Det ligger her, hvis I vil se. Det ligger her. Lad være. Jeg spiller, mand. I want a Coke. You want Coke?
Hvad så sammen, mand? Vi var til den der fest der i går, og vi endte med at komme hjem først klokken 3 eller sådan noget shit der, så det var lidt træls. Vi skal til at pakke nu, eller jeg skal til at pakke nu, fordi at... jeg kan høre, min stemme er smadret. Den er helt væk på den her tur her, ikke også? Men i hvert fald, så skal jeg til at pakke nu, fordi vi skal hjem i morgen. Det er lidt lækkert, fordi jeg savner godt nok at være hjemme og streame og alt det shit der. Så det er det, vi skal nu. Eller det er det, jeg skal nu. Jeg skal til at pakke noget. Og jeg har fået købt en ekstra kuffert også her i går. Det så I ikke lige, men jeg har købt en ekstra kuffert, så jeg kan have noget med tøj i. Jeg har også købt den her i går, for eksempel. Den er... it is very great. Så i hvert fald, det er planen, jeg står på nu. Og så skal vi senere til noget graduation shit, der tager de kamera med. Så jeg tager på. Og så, ja, yeah, that's gonna be good. Ja, yeah, boy. Så er man bare lige gratueret og sådan noget, men vi ses, eller jeg skal så hjemme på gymmen sådan her efter sommerferien, men altså næsten gratueret og sådan noget. Og hvad fik du? Jeg fik C2. Jeg fik C1, jeg er dårligere en lille pige fra Aalborg. Haha! Jeg ved ikke, om hun filmer nu. Hvis jeg sætter mig ud. Jeg ved ikke, om hun filmer nu. Nå, men det kan jeg heller aldrig finde ud af, at hun gør. Jo, det gør den. Ej. Kan man godt se mig? Ja. Ej, jeg skal ikke det her på. Gud, hvor ser vi dumme ud. Tror jeg så ikke det. Nej, det gør vi ikke. Nå, det gør vi. Jo. Hvad fanden, kan vi ikke bruge dit kamera? Det er Jacob, det her. Kan vi ikke bruge dit kamera? Jo. Hvordan slukker man den igen? Okay, det filmer vi. Nu skal vi op og have frokost, fordi vi lige er blevet graduated. Okay. Så det er super luksus. Jeg har papir i hovedet. Jacob, han var så dum at give mig hans kamera. Det kommer til at betyde. Det gør han. Vi tager hans plads og fylder hans plads. Ja. Okay, vi kommer næsten dermed. Jeg er meget nysgerrig. Det gør de. Sådan her. Vores sidste meal. Ej, så skal jeg. Hvad er det? Guys, det tror jeg ikke lige, vi overgår. Åh, det er burger! Det er burger. Altså, det er ligesom Jakobs, det her. Okay, mad var ikke god i dag. Der er kun sådan nogle veggie-burger. Ja, så kan du få en problem med barbecue. Svær bare, det her går. Good shit. Hey, yo, yo, i aften, ikke også? Det er det prom. Er vi klar eller hvad? Uno, dos, tres, cuatro. Vi tager lige her, ikke også? Vi har en fine som tie suit by Golf Wang, og så har vi lige en Odd Future trøje på, og så har vi lige nogle, golfstrømmer med en lille bi på, ikke også? De er pink, så de passer til trøjen. Det er fucking perfekt. Vi skal over på skoene på nu. Jeg tror, det ender med at blive et par blue and red Unos. Ej, nice. What? Hello! Hello! Vi er i gang med prom og sådan noget, og det er i gang i 2 timer eller sådan noget. Jeg er bare svedt som syg, men jeg bare stået og fyden af derinde, ikke også? Mit outfit, ikke også? Det er bare lidt as fuck. Hello, my friend. Jeg har fuldstændig vist min stemme hernede, men jeg kan slet ikke skrige eller noget, synge eller noget. Det er nedtur. Jeg prøver at overveje, hvor lidt jeg ser ud. Jeg vækker sådan 2. Det hele er, der er helt meget kondens på blinds, fordi der har været indenfor. Men jeg vækker 2 minutter, så slutter festen, mens jeg er væk. Nice. Alle græder bare, mand. Og jeg sidder bare her og græder altid, fordi jeg er død inde. Go in your room. Rusty, she said you can put. What are you doing? Why do you want to do that? She's a weirdo. I gotta say goodbye. Oh no, my bruise. Larry, look at that. Wow! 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 Hvad skal du gøre? Gå væk, Isabella. Til min valg, så der plads herude. Nå, du skal lave dabben. Jeg prøver at se, hvor mange penge vi havde. Hallo, hende der. Jeg skulle... Ja, ved du, hvad der er sødere? Jeg spørger, om du vil gifte dig med mig. Der er 30 gram sukker, der sidder den 6 sødere. Jeg havde da et kamera på. Jeg synes, det er rigtig. Hvilket kamera? Nå, lol, ej, vi optog, ej, jeg griner og sådan noget der. Nå, det var da heldigt, det har vi til vloggen nu. Hej, hej. And here we have the signing session with the infamous Zach. Zach, what?
And genuinely. Ej, seriøst, jeg har så meget mistet stemme, jeg ved ikke, hvad der sker. What? Klokken er 5. Vi skal hjem om en time. We out of here. In 1 hour. Yeah, boy! Ej, jeg synes gerne, at min stemme er smadret, og jeg er det ene eller det andet, men man er nok sådan helt... Det er, sådan, ligesom, det er lidt ligesom en bytur, der var 3 uger. Er det rigtigt? Fuck, det ser bash ud, mand. Og der er en time til, vi skal op igen, så jeg kunne lige tage en powernap, og så vågner op igen. Smart. Alright, jeg lige ved baden, stuff like that. Vi har vores test der, pakket. Min stemme er også smadret, og vi har lige noget der, der bare lige skal lynes sammen, og så har den også pakket den der. Og så har vi kuffert der også, der var bare... Ja. Den er done, og klokken... Fordi min stemme er helt... Jeg skal hjem, og det er så... Det kan ikke gå for langsomt, men klokken er 6. 1:06. Og der er morgenmad lige nu. Og jeg har ikke sovet endnu, så... Hvad sker det? Jeg skal virkelig hjem. Jeg smider lige min næse ind i den her. Og jeg gjorde herre niller nuller. Jamen, nu vil jeg lige volde som og lige har købt en iPhone X. Så hvis vi lige har nogle AirPods. Det kanadiske dollars, ikke US dollars, så det er kun sådan et eller andet. 250 eller. Var det ikke taxfrit det her, mand? Kan de proppe det op i deres fucking røv? Ja. Så vil man bare købe dem alligevel, fordi det koster 100 kroner mere derhjemme i Danmark. Det er snits, mand. Nu må jeg lige sende en ekstra med. Hold kæft, det er business der, mand. Så. Nå. We are on board, and we are ready to go home, eh? Hey. Jeg er landet i København, og vi sagde farvel til folk og sådan noget shit der, og der har været noget, nogen har grædet. Jeg kan jo selvfølgelig ikke være en mand. Men i hvert fald, jeg er på vej ud til Amagercenter lige nu, eller jeg skal i hvert fald finde ud af, jeg skal ned til metroen, tror jeg. Og jeg skal derud for at købe nyt kamera, fordi nu kan jeg købe det i USA, så jeg køber det i DK, så er der også dansk aktier og sådan noget shit der, så det er lige, det er Fevermans shop. Okay, så skete lige noget vold akavet. Hvad hedder det? Jeg var igennem security. Og så var det lige da jeg smed mine ting op på båndet. Så var det, jeg begyndte at få blodnæs. Og det var sådan lidt, det var lidt halvakavet lige på det lige da. Men folkene her i Københavns Lufthavn, de der, der var der fast track security der, de var vildt flinke. De gav mig blodserviet og muligt shit der, så det var lækkert. Så ja, det kan ske for den, selv den bedste, men ikke lige den bedste timing. Man kan så sige, det var bedre, det er ligesom sket der frem for et eller andet sted, hvor jeg stadig kunne ligesom handle papir og sådan noget. Men jeg tror, fordi jeg har så meget tryk i ørerne. Og se, jeg er lige kommet hjem, ikke også? Og så finder man så sådan en her. Søst. Den har jeg nok set før, er vi enige? Jeg tror, det er sådan noget kulturfis. Så den har jeg jo bare fået, men det var så fordi, jeg var på ferie, så jeg ligesom ikke opdagede, at jeg havde fået den. Så ja, det kan ske. Men i hvert fald, guys, jeg er kommet hjem, og det var lækkert. Og prøv lige. Det skider jeg på. Jeg har søst de bedste for det i verden. Hvad foregår der? Søst, jeg ved ikke helt om I har set mit hus. Hvor meget I har set det også. Men prøv lige at se her. Det der, det er sådan, det var det her. De har hængt maleri op. Spejl er der ikke sådan helt. De har hængt den der reol op under tv'et også. Fucking fedt. De har så fået en hel masse derinde, som jeg skal så juste i. Men prikken over id, ikke også? Prikken over id, det er det her. Kæft mand, min mor hun har sød. Prøv lige, hun har sat alt det her op, mand. Prøv lige at se der. Hun har sat det her op, alt det der, og hun har hængt... Ej, men altså, prøv lige, hold kæft. Og så har hun sat min sko ind og alt det der. Hun har hængt... Ej, men altså... Jeg er bare så glad. Jeg bliver bare så glad. Men. Det er ikke det, der er vigtigt. Det, der er vigtigt, det gør også, det er så, at vi har fået... Altså, der skal være lidt clickbait, jo. Skal der ikke det? Så ud til kamerahuset, as always, XD, no spons. Ekstra batteri her, ikke også? Men prøv lige at overveje, mand. Så er der footcam, mand. X-dag. Svinet. Det er svinet, guys. Skide godt. Er vi så fucking enige, eller hvad? Er vi så enige? Prøv nu af. Det kan man godt, men er der dog en sensor, man prøver lige at se, hvor stor den er. Det kan nok ikke, fordi jeg ved ikke, hvor stor sådan den skal være. Men så tænker folk nok, Jack, hvorfor køber du det store, dyreste kamera? Hvorfor du kan ikke finde ud af kamera og sådan noget der? Nej, det kan jeg ikke. Det er måske lidt overpriced. Men det er fordi, jeg godt gider at have et voldlægget kamera til blandt andet billeder. Det skulle det være rimelig godt til, i hvert fald. Men så også fordi, at jeg overvejer lidt. Jeg streamer jo. Og på min stream, der har jeg ligesom et rigtigt kamera. Og der bruger jeg mit A6600, men det bruger jeg også til mine videoer. Og der er så lidt træls at skulle tage det af, og så bruge det til videoer, så skal man til at indstille det, og alt det der fisk der. Så jeg vil godt have haft en ny kamera. Og så overvejer jeg lidt et A6600 igen, men det er sådan lidt. Hvorfor skal jeg have to af dem? Så overvejer jeg lidt A6500, det er sådan lidt, det kostede et par tusind kroner mere. Jeg tror, det var på 9-10.000 eller sådan noget shit der. Og så er sådan lidt, så lad mig smide, så lad mig lige smide 5-6K mere oveni, og så få et ordentligt, lækkert drengerøvskam. Fordi det her, ikke også, det der smæk på, det her indbygget billedstabilisering
digitalisering. 4K, der er mere, der er der ikke også noget med, at der er plads til 2 SIM-kort og sådan noget shit der. Plus jeg har også den der medielinje der, jeg har på HTX der. Der er mener, hvis jeg ikke er helt galt på den der. Jeg mener også, der er mulighed for, at man kan sidde, ja. Jo, der er mulighed for, at man kan sætte hovedtelefoner i. Kan det passe? Og så er der også mulighed for, eller jeg går her. Jo. Ja, der er mulighed for, at du kan sætte mikrofon i, og så er mulighed for, at du kan sætte hovedtelefonen i. Så hvis du sådan skal ud og optjener professionelt og sådan noget der. Det er bare et rimelig godt redskab at have det her, og jeg tænkte sådan lidt, så lad mig gå all in den her gang, fordi det er ikke rigtig gjort de andre gange. Nu har jeg sådan købt lidt en billig model sådan hver gang. Så det her, der går all in, og man kan da høre, hvis du ryster den, det skal jeg ikke høre på grund af det, men når man ryster den. Der er noget, der bevæger sig ind i, ja. Det er fordi, der er en stabilisator ind i, så du ligesom er en, ja, det er smart shit. Så lad mig sgu til at komme i gang med, det var lækkert. I hvert fald guys, det var alt, jeg havde for min USA-vlog, så jeg håber, at fandme I nød med alle sammen. Og tusind tak til EF også for at sende mig afsted. Den her video, den er ikke betalt sponsoreret noget som helst. Men selvfølgelig, EF, de sendte mig afsted på den her lange rejse her, hvis I ikke har vidst det. Så det er EF, der sendte mig afsted. Og ja, de sendte mig afsted på den her rejse her og til USA, hvor jeg fik lov til at opleve alt det her fis her. Så alt det, jeg har set, det har været min tur, ligesom til USA. Og hvis I godt kunne lide den, må jeg bare smide et like. Hvad synes I selv? Var det nogle fede videoer? Er det noget, vi skal gøre igen næste år? Måske næste sommerferie? Er det noget, vi skal, altså, er det en sprogrejse mere, vi er ude i, eller sådan noget shit der? I hvert fald, det er ikke kun sådan noget undervisning, sådan noget. Det er også, hvor man har fået lov til at hygge så meget, og man stifter også mange bekendtskaber, og man lærer hinanden hurtigt at kende, og man føler lidt, man har kendt hinanden næsten hele livet. Der er i hvert fald nogen på tur der, som jeg føler i hvert fald, jeg nærmest kendt i sådan over et år, eller sådan noget, fordi man bliver bare så tæt så hurtigt, sådan noget shit der, så det er voldt lækkert. Og så vil jeg også anbefale, at man skal tage afsted alene, tror jeg, for der var nogen, der sådan tog afsted sammen på den tur, der jeg følte sådan lidt, der kunne man godt se, at de sådan var meget op af hinanden og sådan noget shit der. Og det er sådan lidt, hvis man ikke er så god til det, så kan jeg godt se pointen i det, fordi der var nogle franske tøser og sådan noget der, de var ikke så gode til det. Men så de endte sådan meget, når man snakker med hinanden, så skal man lidt udfordre sig selv at tage alene sted. Hvis man så ikke er så god til det, så kan det måske godt være en idé at tage afsted med en ven. Det har været en voldfed tur, og jeg kommer til at lave en video senere, hvor der er forklaret lidt omkring min tur, hvad jeg synes om den, og hvad vi har lavet og sådan noget shit der. Sådan lidt mere sådan opsummering af det. I hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med den her video. Jeg skal til at rydde lidt op, jeg skal få mig en lur. Jeg har så mange videoer, jeg har optaget, og jeg har så livestreams, og jeg har så fucking meget, jeg skal lave. Nu er jeg hjemme, det er lækkert, og nu kan jeg gå i gang med grind igen, fordi jeg har været lidt slacker mode, fordi jeg har været på ferie. Og det er ikke lige mig, det er ferie, der. Jeg har ikke været på ferie sådan 2 år, og det er ikke lige mig, fordi fucking elsker at streame, men jeg fucking elsker at lave YouTube, og så er det bare træls, at man ikke kan lave det sådan, fordi man er andre steder hen, og man laver alt muligt andet, så det er ikke lige mig, men det har stadig været fucking grineren, og helt klart, når man tænker tilbage på det, så er det worth nok. Så i hvert fald, du der, fordi I så med. Ses i min næste video. Hey. Hej. What you gonna do?